lasagne, stik den og så rullet i piksauce med kartofler. Hej og velkommen til vores blog 1. Og i dag der vil vi gerne takke nogle fans. Ja. Blandt andet Nicoline Jacobsen 25. Tak for dit opslag inde på vores fanklub. Ja, og så vil vi gerne takke Anna Hansen, som har spurgt om nogle spørgsmål, som vi gerne vil besvare i vores blog 1. Og hun spørger om hvilken tøj vi kan lægge over, om det er råt eller om det er sødt. Og vi kan godt lide at gå i sødt tøj, kan vi? Ja, jo. Det har vi gjort. Det er det, vi mest går i. Og så har vi en Ole Lukøje 1. Og underligt navn. Han spørger om vi er søskende. Nej, det er vi ikke. Men det vil gerne være det. Meget tæt på endda. Men vi er bedste veninder. Bedste veninder. Ja, der er blandt blod, der var små. Og så er der en masse mennesker, som spørger om, hvor vi får vores idéer fra. Og hvordan vi får idéerne fra til videoerne, og hvordan vi laver en fanklub og sådan noget. Og der er svaret, at man bare sidder og hygger, så lige pludselig kommer man til at gå ind på noget. Ja. Og så laver man en fanklub, og så går man ind på YouTube og opretter en profil, og så lige pludselig så har man en masse videoer. Ja. Og så er der folk, der spørger, hvordan man laver det. Det er jo bare enten at tage sit kamera og film, eller gå ind på YouTube, oprette en profil og trykke på start video. Ja, det er meget simpelt. Er der mere, vi skal have frem? Ja, vi vil gerne takke, fordi I stemte på os, da vi var med i Lav en Video. Fordi det er jo vi er rigtig glade for. Vi vandt jo, og det er vi meget glade for. Det tog også lang tid at vælge den rigtige video. Ja. Så tak fordi I stemte på os. Tak. Ja. Og så har vi også fanklub inde på Facebook. Ja. Der vil vi gerne takke Louise Jacobsen og Hans Poulsen. Ja. De er meget gode at skrive nogle ting derinde. Og så er vi glade for alle de medlemmer, der kom derinde. Ja, tak for det. Som fans. Ja. Det var vist det, vi havde for denne blog, eller? Ja, men vent til 4 Frisk blog 2. Vi ses. Ja, hej.